Jeg vil prøve at inspirere dig til at tage med på rejsen til Sydkorea. Rejsen den varer i 11 dage, og du kan tage afsted fra marts til oktober. En af de allerstørste highlights på den her rejse, det er helt sikkert hovedstaden Seoul. Her der får I et indblik i den sydkoreanske kultur, hvor I blandt andet skal forbi nogle madmarkeder og have en masse lækkert mad. I skal forbi det kongelige tempel og se et vagtskifte, og så skal I også prøve kræfter med musikgenren K-pop. Derudover så tager jeg også op til grænsen til Nordkorea, hvor I får et lille indblik i den her konflikt, der er mellem Nord- og Sydkorea. Noget helt særligt ved den her rejse, det er også, at I skal ud og overnatte i et buddhistisk tempel. Her der skal I prøve kræfter med meditation, og så får I også en snak med en munk, der bor i templet, som fortæller lidt omkring, hvordan det er at være munk i Sydkorea. Det sidste highlight, jeg lige vil fremhæve for den her rejse, det er kystbyen Busan. Her der skal I ud og køre med en gondol, hvor I har udsigt ud over hele byen. I skal ud og synge karaoke, og så skal I selvfølgelig også på nogle af de lokale fiskemarkeder og have en masse lækkert fisk. Derudover så tager I det ikoniske bullet train tilbage til Seoul fra Busan, når rejsen den er ved at nå sin ende. Undervejs på den her rejse, der bor I på hostels hele vejen igennem, udover en enkelt overnatning, hvor I sover i tempel, og en enkelt overnatning, hvor I sover i en Hanok-landsby. Så hvis du er til storbyliv, blandet med noget lokal kultur, og altid godt har kunne tænke dig at få et indblik i, hvordan det er at være munk, så er den her rejse helt sikkert noget for dig. Hvis jeg har fået inspireret dig til at tage med til Sydkorea, så kan du booke rejsen herunder.